5. Gassen helt ned i tomgangen, og så bare svæv. Og du må gerne komme med næsen ned af, så du er sikker på, at du holder fart på her imod vinden. Indtil du er hen, hvor du kan bedømme, hvor hurtigt den flyver. Jo, du må ikke dykke den i hvert fald.